Derude, der sidder forskere, der sidder borgere, der sidder politikere, der sidder videnskabsfolk. Vi skal alle sammen bruge information til vores kvalificerede beslutningsdygtighed. Hvad enten det drejer sig om, hvilken kummefryser man skal have næste gang, hvor man skal sætte krydset, eller hvad vi skal gøre med misinformation og fake news, som nu bliver anset som en global udfordring på lige linje med migration og flygtning og verdensomspændende sundhed og alle de andre udfordringer. FN 17 verdensmål, take your favorite pick. Og lige præcis derfor er det vigtigt med en høring af den her type, fordi information skal være grundlaget for kvalificeret overvejelse, beslutning og handling. Hvad enten det gælder om, hvilken smartphone man skal have næste gang, til hvor man skal sætte krydset, til hvad vi skal stille op med misinformation og fake news som en global udfordring.